Så lyt rigtig godt med i den her video, fordi at jeg kommer til at nævne tre key point of no return i forhold til det her med at tage på rigtigt. De her tre ting, de er utrolig vigtige. Når du har de ting på plads, velkommen til dagens video i dansk kanal. Jeg håber I er fresh, som overskrift lyder på: hvis du ikke kan tabe, slå. Hvis du ikke kan tage på, og du føler at du går i stå, eller at du tager for meget på, så lyt med i den her video, fordi det her, det er den eneste video, du reelt set behøver at vide i forhold til at tage på den rigtige måde. Så lyt rigtig godt med i den her video, fordi at jeg kommer til at nævne tre key point of no return i forhold til det her med at tage på rigtigt. De her tre ting, de er utrolig vigtige. Når du har de ting på plads, så lover jeg dig, får du sat fremskridt, og så er det også der, du kan begynde at tænke på andre ting, du kan optimere. Men hvis du ikke gør de her tre ting i forvejen, så er det 100% derfor, at du ikke ser nogen fremskridt lige nu og her, eller hvis du er gået i stå med din vægt i forhold til at tage på. Så lyt rigtig godt med. Den første, det er kalorieoverskud og kalorieunderskud. Vi snakker om det altid, vi nævner det hele tiden, men det er bare fysiologisk set sådan, vores menneskekrop er bygget. Det handler om kalorieoverskud. Så hvis du ikke spiser mere, end du forbrænder, så tager du altså ikke på. Det vil sige, at hvis du ikke får nok mad, så tager du ikke på. Så det første step, det er kalorieoverskud. Så det er meget vigtigt. Så hvis du føler, at din vægt er gået i stå, eller at du begynder at tabe dig, så dyk ned og kig i din kost, hvad det er, der gør, eller hvor meget du egentlig spiser. Fordi nogle gange, så kan vi godt overfortolke det, vi tror, vi spiser, men som vi reelt set ikke spiser. Fordi at vi måske ikke lige helt tæller vores kalorier, eller at vi måske ikke lige præcis har styr på, hvilke råvarer der hvor mange kalorier i. Så et godt step, det er, sørg for, at du lægger kalorieoverskud, og sørg for, at du lige har fået talt op på din kalorier i forhold til, at det reelt set er det, du spiser. Dernæst, vi er stadig ved punkt 1, dernæst betyder det utrolig meget også for, hvilken fødevare du spiser. Fordi at der er forskel på, om du spiser, lad os bare sige, at 3500 kalorier, så lægger du i overskud. Hvis du spiser 3500 kalorier i junk food, eller hvis du spiser 3500 kalorier i non-processed food, det vil sige så lidt forarbejdet mad som muligt, så kan du altså også godt se en stor forskel på din krop, på din kropkomposition. Ikke kun det, men også det her med, at energiniveauet i din hverdag, den bliver også markant bedre, hvis du spiser føde, som din krop den kan trække ind og bruge til at arbejde med. Fordi at det er ligesom det, det handler om også. Der er rigtig mange, der kun snakker om kalorieoverskud, kalorieunderskud. Det er sådan set også rigtigt. Men maden, kvaliteten af din mad, det betyder også noget. Lad os bare sige, at du spiser en masse junk food. Ærligt talt, når du har spist en rigtig lækker, fed McDonald's-menu, hvordan føler du så bagefter? Så bliver du sådan, åh, jeg skal lige slå mave, jeg er godt nok super mæt osv. Kontra, hvis du spiser føde, som er mere clean, som din krop den kan bruge, så får du lidt mere energi også. Det er det samme, dengang jeg spillede fodbold i AC Horsens, der mødtes vi altid for at spise mad, før vi skulle spise fodbold. Der spiste vi altid sådan noget let mad, som kylling, og så var der noget salat, og så var der noget pasta og ris, og så der var lidt blandet af disse lækre fødevarer. Hvorfor er det, vi får det, og vi ikke får McDonald's? Hvis det alligevel var samme, hvis det alligevel bare var kalorien, der talte i forhold til den del. Fordi at pasta, kylling og ris osv., det giver de rigtige proteiner, det giver det rigtige kulhydrater, det giver det rigtige næring til, at vi kan gå ud på den fodboldbane og præstere og få en sejr hjem. Kontra McDonald's. Jeg vil ved med, at det nærmest var for klubben billigere at give os McDonald's mad, fordi at det er simpelthen så billigt, hvis det var, at det var det rigtige at gøre, men det er det bare ikke. Så venner, kvaliteten af din føde, den betyder altså også meget, så lad være med at gå på kompromis med den. Bare fordi du bulker, så er der ikke noget, der hedder, at jeg skal bare bulke, og så skal jeg bare spise det og det og det. Oftest, jeg har selv været der, og det er derfor, jeg kan snakke om de her ting. Oftest, så er det bare en undskyldning for, at vi kan spise lige, hvad der passer os, tror vi. Men det der, det hedder jojo-væk, så tager du på, så skal du tage det, så tager du på, så skal du tage det. Så du får faktisk ikke det optimale ud af dine gains, som du egentlig kunne, hvis det var, at du spiste kvalitetsføde. Så husk det. Og en anden ting, der også er svært ved at spise kvalitetsføde, det er, at når du skal bulk, og du skal spise meget af kvalitetsføde, så er det også bare ekstremt meget, du skal spise. Så der er det vigtigt at holde fast og tænke på at lave flere måltider fordelt på en dag, i stedet for at lave en stor måltid 3 gange om dagen.
Det er bare min anbefaling. Men hvis det fungerer for dig at spise tre store måltider, så gør du altså også bare det. Men du er lige punkt 1. Punkt nummer 2, det er din søvn. Søvn er utrolig vigtigt. Jeg siger det altid. Jeg tror snart folk de hader mig, fordi at jeg hele tiden nævner det her med søvn. Men søvn er simpelthen vigtigt. Og hvorfor er det, vi snakker om, at søvn det er så vigtigt? Det er fordi, at hvis du ikke får sovet, så får du ikke slappet af. Lad mig lige rette mig selv. Hvis du ikke får kvalitetssøvn, så får du ikke slappet af. Du kan sagtens sove 7-8 timer, men hvis du sover dårligt, så har du heller ikke sovet igennem. Så har din krop ikke fået hvile det, den skal. Og her, der spiller kosten altså også en del. Så hvis du ikke får kvalitets... Fuck, I kommer til at have mig for at sige det her kvalitets. Men kvalitetsføde, så kan I også sove dårligt, fordi at det junkfood, I spiser, det er svært ved at fordøje sig ind i kroppen, kontra mad, som er mere clean. Så derfor betyder søvn også rigtig meget, men ikke kun på grund af det, også på grund af, at hvis du får sovet dårligt, og du har i din hverdag, så bliver du træt i løbet af din hverdag, fordi du ikke har fået noget søvn. Og i forhold til træning, hvis du ikke har fået din søvn, så kan du måske kun give dig 70%, hvor du, hvis du har fået en god søvn, du kunne give dig 100%. Så de her ting, de spiller også ind. Men også det her firkantede sand. Når du sover, så vokser du. Der er noget om det, fordi når du sover, så slapper du af, så får dine muskler lov til at trække sig sammen og vokse større. Så derfor er det også utrolig vigtigt. Og en sidenote til det, det er at få drukket en masse vand også. Lad være med at spise for tæt på din sengetid, fordi at så kan du godt føle dig utilpas, føle dig mæt. Det har intet at gøre med, at mad det føder efter et vis antal tid. Det gør det ikke. Men det er bare min anbefaling og erfaring, at når du spiser tæt op mod din sengetid, så bliver du lidt mere utilpas, fordi du har lige fået masser af mad. Plus, at du har fået energi. Fordi at du, når du spiser, så får du energi. Så undervurder ikke en god omgang søvn. Det er lige så vigtigt som en god omgang kost for at nå sine mål. Nummer 3. Det er vigtigt også. Gode træningssessions. Og hvorfor siger jeg det? Det siger jeg, fordi at når jeg går ned i træningscenteret, så kan jeg se, at der er rigtig mange, som ikke får det optimale ud af deres træningssession. Og det, med det mener jeg, man sidder for meget med sin telefon, man presser sig ikke selv nok i forhold til, at når man presser sig, man ved godt, når man presser sig selv rigtig meget. Fordi så er det virkelig sådan lige op over til, at man nærmest ikke engang kan mere. Men jeg siger heller ikke, at man skal gå all out i sin træningssessions. Nej. Der er forskel på at presse sig til 80%, end at presse sig til 60%, og end at presse sig til 100%. Så hvis du kan holde dig omkring de her 80-90 hele tiden, og så en gang imellem komme op på 100%, så er det altså godt med. Men det er bare ikke særlig tit, jeg ser folk gøre det. Når jeg har trænet med folk, og de har kørt mit program, så har jeg også kunnet mærke på dem, okay, de er ikke vant til at køre på den her måde, for det er, at vi presser os selv hele tiden. Det er svært at forklare, hvordan der hvorledes. Det er derfor, man måske kan træne med en makker, eller man kan træne med en, som har mere erfaring end en selv, bare for at mærke efter og se, hvordan det egentlig foregår det her. Men også fordi gode træningssessions, det hænger også sammen med nummer 1 og nummer 2 punkt, det er kost og søvn. Når du har de to ting på plads, så kan du altså også presse og yde mere i et træningscenter. Og det er bare facts, men det behøver ikke kun at være træningscenter, det kan også være til fodbold, det kan være til håndbold, det kan være til basket. Udover det, så vil jeg også bare sige, den gennemsnitlige motionist i Danmark, hvis du bare kan komme afsted og få bevæget dig, det er rigeligt. Men nu snakker jeg til folk, som jeg ved, der også gerne vil mere, fordi at når du alligevel er afsted, så kan du lige så godt få 100% ud af det. Så hvis du også er en af dem der fitnessentusiaster, som bare gerne vil give den gas, så lyt med her. Prøv at se, om du kan presse dig selv en lille smule mere. Man kan altid presse sig selv lidt mere. Det sagde min gamle fodboldtræner altid. Man kan altid presse sig en lille bitte smule for hver eneste gang. Bang, bang, bang. Så det var de tre punkter der. Hvis vi så har styr på de tre punkter, og vi har kørt det et stykke tid, og tænker, ved du hvad, fantastisk det her, så kan du begynde at optimere med det her med at bruge supplementer, det her med at hvornår du skal spise lige før træning eller efter træning og så videre, for at lige optimere et par procenter hver eneste gang, fordi om du spiser en time før træning, eller om du spiser 5 timer før træning, det har altså en indvirkning på det. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at jeg træner på tom mave, og det fungerer rimelig godt. Men ja, det gør det. Men hvis du træner en time før træning, eller hvis du spiser en time før træning, så vil jeg også ved med, at du kan yde lidt mere og give den 2% mere gas. Og det er altid en måde at optimere på. Så sådan nogle ting kan du begynde at gå i, hvad skal man sige, i dialog og krig med, når du har fået styr på de her tre ting. Så
kalorieoverskud, god søvn, gode træninger, og derefter kommer alt det her andet med supplementer og så videre. Selvfølgelig inde i kosten, der er der også vores macros, protein, kulhydrater og fedt. Det får vi også styr på i forhold til de her klassiske, 1,8-2,5 gram protein per kilo, man vejer ca. 0,8-1 gram fedt per kilo, man vejer, og så resten kulhydrater og så videre og så videre. Men det er individuelt sag i forhold til, hvad der fungerer bedst for en. Nogen kan godt lide at køre lavere kulhydrater, højere kulhydrater og så videre og så videre. Men jeg håber, den her video den var brugbar. Hvis den var brugbar, så giv mig lidt kærlighed. Like den her video. Det koster dig ingenting at like den her video. Hvis du alligevel sidder og ser med her, og du har fået noget ud af den her video. Hvis du bare har fået en lille bitte smule ud af den her video, så like den her video. Hvis du vil have min hjælp til at nå i mål i forhold til at være i den vildeste form, så hop ind på fitbartyrker.dk, skriv dig op til en uforpligtende samtale for at høre mere om forløbet, opstart, priser og alle de spørgsmål, du vil have, så vil jeg glæde mig til at høre fra dig. Indtil da, så ses vi bare indtil næste video.